I dag er det som bekendt den 13. december, og dermed også Santa Lucia-dag. Det bliver markeret rundt omkring på den traditionelle måde med optog og lys i håret. I Fredericia griber de det lidt anderledes an, for her foregår det på vandet i en masse både, der lyser kanalerne op her i byen. Og en time inden startskud fangede vi arrangøren bag Lucia på vandet. Om et par timer så skulle der gerne begynde at ankomme nogle både kanoer, kajakker og subboards. Og så går vi i gang med at pynte de her subboards, fordi vi skal ud på vandet, og der skal være en masse lys på både kajakker og subboards. Så starter vi ned i, der kommer lige en kano der, så starter vi ned i enden der, og så sejler vi ud med lys på, og så synger vi en sang hernede. Det er ikke hvert år, man lige støder på Santa Lucia-optog til vands, og det er der også en ny ting, som Sune afprøver. Det er første gang, det bliver arrangeret her i Fredericia i år. Det er popper rundt i hele Danmark, er der nogle små arrangementer og sådan noget. Og her vil jeg gerne prøve at forsøge at lave lidt større og få et stort fællesskab hernede. Og hele byen støtter faktisk op om det. Der er flere butikker og så videre, der både donerer og ting og sager til det. Et lille stykke herfra var deltagerne i gang med at dekorere deres både, som blandt andet var paddleboards og kajakker, så de var klar til markeringen af dagen. Og hvis man ikke selv havde noget at sejle i, så kunne man leje det hos Get Outdoors. Hvor mange flydende objekter, der ville være i det våde og kolde vand, var svært at spå om. Godt spørgsmål. Jeg ved det ikke. Jeg håber, der kommer en 15-20 både. Så bliver jeg da glad. Efterhånden som tiden gik, kom der flere publikummer til, som ville se et noget anderledes Santa Lucia-optog og høre dem synge. Det så rigtig flot ud, da bådene kom sejlende med lys og julepynt, samtidig blot der sunget den kendte sang, som vores mikrofon helt inde på land dog ikke kunne fange. Derfor har vi lånt en sang et andet sted fra. Den flotteste båd blev i øvrigt belønnet med en gevinst. Til den flotteste udsmykkede kano, kajak, sop, så vil der være en præmie, som er sponsoreret af Design Kajaks. På en kold decemberdag kunne deltagere og gæster nyde noget varmt at drikke. Kanalbyen, de sørger for, at der er noget varmt at drikke, og der er lidt at spise også hernede. Og det hele bliver serveret lige her om bag ved mig nede på flydebrummen her ved Café Mums. Ja, og så bagefter, så tager vi op til Street Food, hvor der vil være en gratis drikke til alle dem, der deltager i vandet. Og så vil der være nogle procenter til alle dem, der som står herude som publikum. Der kommer Street Food ned og afleverer nogle chatonger til dem, der står hernede. Sune havde op til dagen lavet et Facebook-opslag om begivenheden og håbede at se en masse mennesker. Der har været stor opbakning på Facebook, så det er sådan set det eneste, jeg lige måler efter. Så, og der er jo 1500, så hvis der kommer et par hundrede mennesker herned og kigger, så er jeg rigtig glad. Det så ganske hyggeligt ud for lidt siden, da de forskellige både altså kom sejlende med lys på, der var julepynt på dem, og så sang de naturligvis også den her Santa Lucia-sang. Lige nu har de lagt til kaj lige herovre bag ved mig ved den her flydepram, og det var ikke længe før, der bliver serveret kaffe og noget kage, så folk rigtig kan varme sig på det. Med ordene her slutter vi også for vores reportage i Fredericia.